Håndværkerne, de er jo vant til at sætte Velux-vinduer i, og jeg tror, de er glade, når man vælger det produkt, fordi det er sådan lidt, det er let for dem at gå til. Og det kan man jo også selv mærke, når man skal eftermontere solgardiner og hvad der ellers skal i. Det er super godt udtænkt og nemt at sætte i. Vi har bare fulgt processen fra sidelinjen, fordi vi har haft entreprenør på det hele, ikke? Men jeg har ikke hørt nogen klage for dem. Jeg blev vildt overrasket. Altså, det var helt vildt i forhold til tidligere, hvor vi kun havde et vindue herinde. Og det var jo bare sådan, hele rummet åbnede sig jo bare på en helt anden måde.